Vi står her på Lolland ved Vejleby, hvor mig og min mand, vi driver en økologisk planteavl og ægproduktion. Vi står her i hønsegården hos mine høns, hvor vi har 36.000 økologiske høner. I 2017 lagde vi den her bedrift om til økologi. Det gjorde vi ud fra forskellige parametre, men vi gjorde det allermest ud fra, at økologien for mig bare giver rigtig god mening. Det giver mening i forhold til, at vi skal hele tiden som landmænd gøre det, der er allerbedst for både dyr og miljø. Vi skal forsøge at påvirke så lidt som muligt. Så økologien for mig er bare en sjovere og mere meningsfuld måde at arbejde med landbruget på. Det er jo sådan set det, vi alle sammen går på arbejde med hver morgen herinde i stalden. Det er, hvordan får vi dem her til at have den allerbedste dag igen i dag. Udover de 36.000 økologiske høner, der udløser de faktisk også en mindre æbleplantage af økologiske æbler. Vi har 15 hektar hønsegård, der består af en lille del hyld, som er enormt god til at opsamle de næringsstoffer, som er ude i hønsegården. Og udover det, så er der godt 8 hektar med økologiske spiseæbler. Vi har bevæget os lidt væk fra stalden og er nu ude i hønsegården, hvor vi har plantet en masse æbletræer. Det er sådan, at hønsene for at vil bruge hønsegården nok, eller vil komme herud, tør komme herud, så skal de have noget at komme ind under. De skal have noget at gemme sig under. Hønen er naturen meget nervøs fugl. De er lavest i fødekæden i forhold til alle de rovfugle, faktisk, vi har flyvende her i området. Grunden til, at vi har plantet æbletræer, er jo fordi, at de tiltrækker en hel masse rigtig gode nyttedyr. Hønen er en meget nysgerrig fugl, og de synes bare, det er smadret spændende. Alle de der sjove dyr, der begynder at komme her i hønsegården. Her på gården har vi hvide høns. En økologisk hvid høne, der lægger hvide æg. Vi har valgt her at have hvide høns, fordi den her race her høns, de er enormt sunde, og de er rigtig, rigtig dygtige til at lægge æg. De er rigtig, rigtig dygtige til at klare sig i det her miljø, vi har her på gården. Som I kan se på dem her, jamen, de trives rigtig godt herude. De har pæn fjerpragt, de har en flot kam, der står op og er flot rød. De her høns, de trives rigtig godt. Noget, der tit bliver misforstået, og som jeg tit får spørgsmål til, det er, om de hvide æg nu også er så økologiske som de brune æg. Til der vil jeg svare, det er de. Det eneste forskel, det er, hvilken høne, der har lagt den. I det her tilfælde er det en hvid høne. Hun lægger de hvide æg, men hun er lige så økologisk som sin brune kollega, der lægger brune æg. Hønen er et enormt renligt dyr. De kan ikke lide at få ting i fjerene. Men i og med, at de ikke lige kan børste af eller gå i bad som os andre, så bruger de simpelthen underlaget til at bade i. De støvbader, og det gør de simpelthen bare ved at ligge og rulle sig i noget dejligt, ikke fast materiale. Herude der kan det være noget grus eller noget jord. Indenfor der har vi noget på gulvet, der er rigtig dejligt blødt, som de kan ligge og bade sig i, og dermed holde fjerne dejligt rene. Både for nogle insekter, som måske er kravlet ind, eller på helt almindeligt skidt og møg, der har sat sig i fjerne. Nu er vi her imellem mellemområdet mellem stalden, som er herinde, hvor de lægger deres æg, spiser deres mad, og imellem hønsegården, som er herude. Verandaen, den er et super godt område til, hvor de kan støvbade. Der er masser af gulvplads og ikke så meget andet. Men udover det, så er det også her, hvor de får deres grovfoder, de får hver dag. Grovfoderbanen, som kører heroppe i loftet, som kommer ind og giver dem et godt drøs 5 gange om dagen. Så det her det er sådan et ekstra aktivitetsområde i stalden. Så er vi rykket ind i stalden. Det er herinde, hvor hønsene de lægger deres æg. Redekasserne er dem, der ligger inde bag ved de orange flapper. Der ligger hønsene i fred og ro og gerne lidt mørke og får lagt deres æg.
Døgnrytmen er sådan hos en høne, at det er gerne om natten, der produceres ægget, og det vil sige, at størstedelen af vores æg de bliver lagt fra tidligere om morgenen til op omkring middagstid. I den periode, der går alle hønsene ind i redekasserne, de fleste af dem i hvert fald, og lægger deres æg. Når de rejser sig op, så triller ægget bagud i redekassen, og bag ved redekassen, der kører et bånd, hvor æggene ligger sig inde. På den måde der får vi også nogle rene æg. De når ikke at blive gjort beskidte af den næste høne, der kommer ind. Høns er som udgangspunkt ekstremt rutinedyr. Det vil sige, at de vil gerne gøre det samme hver dag. Og derfor vil det også være de samme høns, der mange gange går i de samme redekasser. De spiser det samme sted. Og i det hele taget, så vil de bare rigtig gerne have, at tingene bliver holdt så stabilt og så normalt, som det plejer. Det er også sådan en stald som den her. Den er lavet sådan her med masser af gode sædepinde oppe. Og det er fordi hønen helt fra naturens side af gerne vil op og sidde. Der er dejligt trygt og rart. Der kan ræven ikke komme op. Og derfor så er en stald også bygget med masser af sædeplads ovenpå, hvor de om natten kan gå op, når lyset slukker. Herinde i stalden, så søger de op og sætter sig for at sove til natten. På gulvet, der er det rigtig, rigtig vigtigt, at det er dejligt tørt. Og det er simpelthen for, at hønen hun har mulighed for, ligesom udenfor, at støvbade. I de perioder, hvor at måske underlaget udenfor enten er frosset, eller der er en årsag til, at de ikke kan støvbade udenfor, så skal de have mulighed for det her. Og derfor er det bare rigtig, rigtig vigtigt, at det, der ligger på gulvet, det er dejligt tørt. Det er dejligt småt, så det rigtig kan nuller i fjerene, når de ligger og støvbader. Hønsene de får en god blanding af forskellige slags foder hver dag. Deres foder består af korn i form af hvede og havre. Så får de noget soja, de får noget raps, og de får også majs. Alt det her det bliver lavet ind til en stor blanding, og så får de det hen over hele dagen. De får faktisk, i forhold til os andre, der får måske 3 måltider om dagen, der får de faktisk mad 7 gange om dagen. Og det, der også er vigtigt i hønsenes foder, det er faktisk, at de får en hel masse kalk. Kalk det er jo noget, som er rigtig godt for både knogler, men også for at lave den gode skal på æggene. Så vi sørger for, at de får masser af det i form af blandt andet muslingeskaller, som man også kender fra stranden. Det elsker de at spise. Og alt det her, det får de inde i stalden. Derudover så får de jo også noget grovfoder. Det skal de have. Det grovfoder, de får her hos os, det er sådan noget, der er lavet ud af havre og ærter. Vi tager dem lidt før, når det er meget grønt, og vi presser det sammen, og vi laver baller af dem, som bliver pakket ind i noget plastik. Hermed så kan vi bedre få det til at holde sig. Vi konserverer det, hedder det. Og det her materiale, der så bliver tilbage, det kalder man sådan noget vrap. Og vrap, det er specielt den her form og med de her afgrøder, det elsker hønsene at gå og hakke i. Så det bruger de rigtig meget tid hver dag på at gå og finde ude i stalden. Vi kører det ind til dem 5 gange om dagen. Herinde, det er så her, hvor alle æggene bliver pakket hver dag. Æggene kommer ud på båndet her, inden for stalden af. Og her bliver de så sorteret. Det er sådan, at ude i pakkerne, ude i butikkerne, der vil man gerne have én størrelse. Og derfor, hvis vi har nogle æg, som er meget store eller meget små, så bliver de faktisk taget fra her. Det gælder også, hvis de er beskidte, eller hvis de er knækket, eller på anden måde ikke skal med til pakkeriet. Der, hvor hønsene er i deres liv lige nu, der producerer de ca. 35.000 æg hver dag på de 36.000 høns, vi har. Det svarer til, at det er et lille æg per høne hver dag, og det er super godt, og det kan de i en periode af deres liv, når de er virkelig meget i gang. Jo ældre de bliver, jo mindre æg kommer der. Og det er også sådan, at jo ældre hønsene bliver, jo større bliver æggene også. De her æg, der ligger her, de kommer direkte fra hønen. Der er ikke gjort noget ved dem. Hun har lagt dem ind i reden. Hun har rejst sig. Ægget er trillet bag i reden og ud på et bånd. Det bånd, det har ført æggene hen til det her bånd her. Så det her, det er faktisk den direkte vej ude fra hønen i reden og ind til pakmaskinen, hvor de så bliver pakket og klar til at blive sendt på pakkeriet. Der bliver ikke gjort noget ved dem på pakkeriet.
der sørger de for at få hver enkelt æg stemplet, og det bliver stemplet med en kode, som kan lede ægget direkte tilbage til her på stedet. Så er der nullet, det er koden for økologi, det vil sige, hvis der er et 0 foran, så er det et økologisk æg. DK, fordi det selvfølgelig er produceret her i Danmark. Og så er der en kode her, et CHR-nummer. Det er kun min besætning, der har det nummer. Fra ægget bliver lagt ind i reden og kommer herud til, bliver pakket, bliver sendt på pakkeriet, bliver stemplet. Der går gerne fra 1 til måske 4 dage, alt afhængig af, hvornår æggene bliver afhentet her på stedet. Nu har I fulgt med i lidt, hvad vi går og laver her på Duesminde. Og jeg glæder mig til, at vi skal mødes, og vi skal udveksle yderligere spørgsmål, og vi kan tage en dialog omkring vores bedrift og om høns generelt. Så jeg glæder mig til, at vi kan mødes online og snakke videre.